alle de aggressioner, man havde været vant til at arbejde med, som man havde fokuseret mod noget positivt, det var lige pludselig bare... Jeg havde svært ved at styre det. Lige pludselig, så står man her på gaden i København, og folk, der bare vader ind i en. Efter de første to mennesker var gået ind i mig, der kunne jeg mærke, at hvis jeg ikke kom væk fra den her menneskemængde, så ville det næste, der rørte mig, ville blive slået i gulvet. Der skal ikke så meget til, før man reagerer. Fordi derude er det jo rigtig vigtigt, at du reagerer på aggression med det, vi kalder modaggression. Altså det vil sige, at når du bliver angrebet, så er du nødt til at kunne angribe tilbage. Som en udefra kommende, altså som en civil, når man oplever soldaten, der kommer hjem og reagerer på de her ting, at det kan virke enormt underligt. Og mange soldater fortæller tit, at man kan få sådan et stempel på sig, fordi der må være noget galt med dem, når de reagerer på den her måde. Og i virkeligheden er det jo meget forståelige reaktioner. Altså, det ser vi hos langt de fleste, og det er forventeligt. Johan Astrup har været i Afghanistan to gange, senest i 2011, og efter han kom hjem, er han blevet i forsvaret. Jeg kom hjem til Danmark og fungerer som et ganske almindeligt menneske. Det har været svært. Det har virkelig været svært. Jeg havde svært ved at tilpasse mig. Det har jeg måske stadigvæk lidt. Alle dem, som man er vant til at tale med, dem har man lige pludselig ikke hos sig. Nu sidder du i din lejlighed. Der er ikke nogen, du bare lige kan række armen ud til at betro dig dine problemer til. Mange fortæller, når man så er kommet hjem, at folk har rigtig svært ved at forstå, hvad det vil sige at være udsendt soldat. Men det kan også være svært at dele oplevelserne med civile. Og det gør faktisk, at mange oplever, at de egentlig går med deres oplevelser selv. Man kan få behov for at trække sig tilbage, og egentlig, så man egentlig ikke rigtig overgår at fortælle andre, hvordan man har det. Der er også visse ting, som man gerne vil tale om, men som man ikke kan tale om. Og jeg ved godt, at jeg har været god til at skubbe folk væk fra mig. Og jeg har haft ønsker om at være mere sammen med min familie, men nogle gange så er det bare svært at gøre det. Fordi de ved godt, der er noget ændret i mig, men i mine øjne, der ser de mig stadigvæk som den, jeg var før jeg tog afsted. Og det er jeg ikke. Man føler sig nogle gange lidt mere slidt. Og lidt mere trist, vemodig. Det gør nok bare, at man føler sig lidt mere ensom og isoleret. Men man er begyndt at sætte mere pris på de mere simple ting. Jeg er i live, og det skal jeg være glad for. Det, der betyder noget, det er, at man kan nyde den her tid. Og det her med at gå og være sur og tvær over et eller andet, som reelt set ikke gør en forskel på ret meget. Det er spild af tid. No regrets. Det lad være med at fortryde og leve dit liv. Det er det, jeg har fået med ud af det.